Fordi der er fine åbningskanter inde under her. Så får de lys, i stedet for de bliver kvalt. Hvor typisk de bliver kvalt. Nu kan jeg lige give dem en lille switch over her. Det er det der med at lige give den plads. Nu har jeg ikke skåret den. Så vil jeg lige have en underskåring der. Det er lige det. Sådan her. Den kan man jo, hvis der er et andet. Nu er helt lyst til at se kanten her. Men så kan man gå ind og underskære også. Ikke skære lodret, men at underskære, så man kommer ind under. Er du med på det? Det er bare lige at dreje den. Her har det sødgræs. Det er lige så siger man en stor spredning af sødgræs. Så det er meget hurtigt rendende vandløb, fordi den sætter sig ikke så hurtigt fast. Men den vil brede sig. Den vil brede sig stille